Så er vi klar. Så er vi klar. Til en lille køretur rundt i kommunen. Ja. Men altså, føler man sig tit misforstået som politiker? Hvor mange måske ikke lige har forstået, hvad ligger til baggrund for det her? Fordi det er tit og ofte enten fordrejede sandheder, eller overskrifter, vi læser, eller et eller andet, hvor det ikke helt er i trit med sandheden. Ja, det sker jo tit, at vi tager beslutninger som politikere om noget, hvor folk så ikke synes, vi har gjort det rigtigt, eller har gjort nok. Og det er jo måske nogle gange, fordi at man ikke har helheden. Altså det er måske mest der, hvor man synes, at vi burde have brugt nogle flere penge på ældreområdet, eller på folkeskolen, eller hvad det nu måtte være. Og det vil mange af os også rigtig, rigtig gerne gøre. Men lige så vel som man har et husholdningsbudget derhjemme, der skal hænge sammen, og man er nødt til at sætte tæring lidt efter næring, så er det jo også tit situationen i en kommune, hvor vi er underlagt nogle økonomiske vilkår og nogle rammer. Og så prøver vi jo at finde balancerne i, hvordan kan vi både sikre den borgernære velfærd, så man har en god skole og gode daginstitutioner, og vi tager os godt af vores svageste og vores ældre, og samtidig gerne vil være med til at sætte udviklende tiltag på dagsordenen, være med til at sikre, at Esbjerg Kommune er et fedt sted at bo, og at vi har spændende kulturtilbud, så man også har noget at komme til på en mørk vinterdag og så videre. Og det er den balance, vi forsøger at finde, og det er jo ikke, det kan der jo være forskellige holdninger til, hvordan skal tingene så vægtes. Men det er jo ofte, når de hurtige reaktioner kommer, så har man jo ikke helheden med, så er det jo lige et enkelt konkret element, man synes, at her er det simpelthen for dårligt, at kommunen ikke har grebet ind, eller tit bliver det jo også sådan personsager, der bliver blæst op i medierne, hvis det er en, der har fået en dårlig behandling, en ældre på et ældrecenter, eller det er et barn, der er blevet dårligt behandlet, eller blevet flyttet et sted hen på en institution, eller noget, som man jo i offentligheden kun har en meget, meget lille del af billedet af, men det kan jo godt blive noget, hvor man tænker, der ser kommunen godt nok uheldig ud, og så kan det tage fart, hvor borgmesteren og de politikere, der har arbejdet med det, de bliver beskyldt for både det ene og det andet.